Det er en god bid. Ja, au. Jeg vil nok ikke spørge, fordi det bare var den første bid, den bedste. Du har ikke lige lånt din øl, mand. Du har en til. Du skal bare lige åbne Du kan bare smil. Ja. Jeg kan komme med den der. Bare lån din øl. Så tænker man bare, præcis. Der var en til god bid. Jeg er lige så god. Jeg er lige så god som først. Lille mig Jeg død. er slået til mig. Lille mig død. Du er rød. Lille, så kan ikke lummer din øl. Du skal lige finde en joke først. Død, baby. Ja. Nå, jeg er lidt i røg med. Men så klippede jeg den. Jeg kommer træne dig, det er bare. Det du hører efter, mand. Der betyder vittigheder. Og du kæft, når drikker, din idiot. Der kommer tegn ud, baby, det er bare. Den ene, den er ikke med ben. Fordi den er blevet knippet så meget, at den mistede en ben, ikke også? Så den anden baby, den kan ikke snakke. Hele tiden er, du ved, sådan hovedet her, og så bliver munkene ud, så meget den kan snakke. Så er den sidste baby, den kan godt snakke, og den kan godt gå, så den har 2 ben. Så den snakker og går fra begge to. Det har du sagt, så. Det ved jeg. Det er bare ingenting. Så kunne bare ikke noget, mand. Nu står jeg her og æder min dobbelt. Okay, grineren. Må jeg stoppe nu? Tulip på min. Okay, goodbye.